Hej Anders Dam. Det her er direkte til dig. Jeg går ud fra, at du har set de her biler rigtig mange gange med forskellige reklamer på. Og det er ikke noget med tænk, om det er rigtigt. Nej, det er rigtigt, at Jyske Bank laver bedrageri. Og hvis I ikke har lavet bedrageri, som jeg siger, og har sagt 100 gange, så synes jeg, at I skal til at sagsøge mig. Anmeld mig for bagvalgelse. Det må I gerne. Og I må gerne spørge statsministeriet, om de vil hjælpe jer. For jeg siger jo, at statsministeriet har været med til at dække over Jyske Bank. Sammen med de andre politikere. Men det ved jeg ikke noget om. Jeg tænker det bare. Hvorfor vil statsministeren Mette Frederiksen ikke tale om det her? Jeg har spurgt hende. Jeg vil gerne tale med hende. Jeg vil gerne fremlægge dokumentation for, at I har lavet kriminalitet. Men det kan jeg jo ikke rigtig gøre så meget ved. Hvis de ikke vil tale om det, så vil de jo ikke tale om det. Men kære Jyske Bank, det her, det bør ikke findes på nettet. Men det gør det. Lige så længe det skal være. Kan I have det godt? Hov, jeg glemte det helt at sige. Der er lys i vinduet herinde. Det er jo fordi, det er Halloween. Jeg synes, jeg prøver at være morsom. Anders Dam, det er virkelig morsom. Synes du ikke? Kan det da godt? Hej med dig.